Godt. Vi skal til i gang med den her topnavigation, og vi starter med kontodelen. Der er to forskellige funktioner, som vi bruger temmelig meget i AdWords Editoren her. Den ene det er, hvordan man importerer, og hvordan man eksporterer. Og hvis vi nu siger, godt, vi står på den her kampagne her, den har en enkelt annoncegruppe, som er aktiv, så siger vi, hvis vi nu skal kigge på de forskellige funktioner, som vi har, så kan vi eksportere hele kontoen. Og så er det alt, som er aktivt og passivt, eller pauset. Eller vi kan sige, at vi kan vælge at eksportere den valgte kampagne og valgte annoncegruppe. Og slutligt så kan vi sige, at aktuelt valg, det kunne være, hvis vi står hernede, så i stedet for at vi skal til at have hele kampagnen med, så er det egentlig bare selve annoncegruppen, som vi siger, jamen, så er det den, som vi tager som aktuelt valg. Og det er sådan lidt det samme, som vi kunne opnå med, hvis vi har valgt aktuel visning. Vi prøver at sige igennem her, for at så sige, jamen, det her, det er kontoens navn, aktuel visning, det er det, som jeg lige har valgt, og så en dato her, og så bliver den downloadet som CSV-fil. Jeg siger gem, så den kommer til at ligge på mit skrivebord. Og så går der lige et øjeblik. Og hvis vi så lige tjekker, at den ligger der, den ligger lige her. Og så går vi tilbage til editoren. Og så prøver jeg nemlig modsatte vej at sige, op under konto, der vil vi gerne importere den fil, som vi lige har eksporteret. Så siger vi, eksportere fra fil, og så tager vi den der, som vi lige har gemt, åben, og så skriver den så, at den er sprunget over den her, og det har den selvfølgelig gjort, fordi at kampagnen allerede findes. Uanset hvad, så siger vi afslutter og gennemser ændringer. Og det er sådan set det.